Din pinkode. Okay? Så jeg tænker din pinkode lige nu. Jeg vil gerne have til at fokusere på det første tal i din pinkode, okay? Kan du se din pinkode for dig, ligesom den hænger her i luften? Mm. Yes. Fokuser på det første tal. Og så vil jeg, nu vil jeg sige tallene højt fra 0 op til 9, okay? Mm. Forsøg at være helt cool. Yes, hold et pokerface. Så fokuser på det første tal, mens jeg siger 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Er det første tal 2 korrekt? Nej. Nej? Oh. Okay. Vend en gang. Undskyld, det er ikke 2, men det er de første 2, der er 1, så det er korrekt. Så det er 3, 3 i starten. Yes, okay. Så du rejser til, lad os sige, du rejser til den by, du allerede vil rejse til i morgen, okay? Så luk øjnene en gang. Mm-hmm. Forestil, at du rejser ud til den by, og du kan forestille, at du finder et eller andet sted, hvor du skal hæve nogle penge, så nu skal du taste den fulde pinkode ind. Okay, nu skal du taste den fuld... Okay, det er mærkeligt. Okay, jeg håber, folk kan se her. Hvilken by er du egentlig lige nu? Skal jeg sige det? Ja. Jeg er i London. London, okay, åbne øjnene, yes. Tænk på det næste tal her, fortsat, du er i London igen, du kan taste det hele ind, okay, så luk øjnene, du er i London nu, så er så pulling, bum, og den tredje tal er den 0 korrekt? Yes. Nej. Okay, så nu kan jeg se, nu er det tidspunkt, hvor jeg måske skal gøre det en lille smule privat, så jeg bare vil vise den fulde pinkode til Morten her og til dig, okay? Okay. Så fortsat det sidste tal, sig det igen og igen ind i hovedet. Igen og igen, det sidste tal i pinkode igen. Stop, det er fint. Yes. Okay. Så det er mit bud. Du skal være helt ærlig her. Om det, hvorvidt det er din fulde pinkode, okay? Jeg kan nok lade være med at vise ned til. Så bare højt og tydeligt, er det de fulde 4 tal? Yes. Rigtig godt. Mange tak. Ej, men det er sindssygt. Mikkel Carlsen, op ad en lille blume.